Kom, vi fortsætter, gutter. Kom. Kom! Varam! Meget baglæg, det er der ikke noget. Du har højden til det bare, skal hoppe. Jamen det ligger på at komme. Reaktion, Lilja! Det vi øver derinde, på baglæg, skal hoppe. Lasse! Kom nu! Kom nu, ikke træk dig! Yes, rigtigt! Du må godt! Kom så! Okay, Kelly. Den ligger godt. Udmærket, Kelly. Det er ondt. Det skal nok komme. Smil på munden, kom! Kom Kelly! Yes, åbne op. Kom på. Kom nu! Okay, og så til nyt område. Bliv ret, og til nyt op. Der er god reaktion, Chris! Videre! Det er videre! Udtæk Kelly rigtigt, kom så tæt Kelly, kom. Ja, sæt igennem, Lian. Kom, sæt igennem, Lian. Ja! Ah, det er billigt. Kom igen. Lian, gå lige lidt ind på det. Kom, dyb! Kom så! Tangen er der. Jeg kan lige tangen. God tangen. Stærk løb, Kelly. Godt kommet. Godt løb. Kom. Kom bare.
Tilbage løber, boys. Ja, okay. Kom med. Kom lige. Spil er der. I orden. Viggo, mand! Viggo, Og så forfra. Ja, okay. Nu er der tilbage løb. Prøv at holde på jorden. Prøv at slå benene der bare. Kom bare, luk ham. Kom, ud! Opstilling! Yes! Bagpå, ja, bagpå. Kom her! Kom igen, Lian. Kom igen! Han er fejlvendt! Kom nu ud! Kom nu, skal løbe efter ham. Alfred! Gå for! Du kommer ud og lukke af. Nu gør noget før, så skal vi ikke lukke af. Kom her, den holder. Søn. Ja, præcis! Stærk, Marley! Kom nu! Godt der. Det går ind! Kommer vi skifter lige i gang. Lis, kom ud en tur. Godt indkasken! Eli, kom lige ud en tur også. Elia, kom lige ud en tur også. Du er ikke på top, Jus. Du er stadig på kant. Nu kan Nordmann på. Det er rigtigt. Luk. Rigtigt. Det er over det hele. Rigtigt. Kom, Jus, kom! Ja, Kasper! Ro på. Igen. Ja, tak. Værskas, tak. Lille, stik mere ned mod. Søg ind. Sang OK, Vilas. Sang OK. Kom nu. Ja, kom videre, kom. Det er stærkt, Vilas. Det er fint. Det er stærkt. Og Nora. Kom nu, Nora. Kom nu. Læg det ud. Læg det bare ud. Rigtigt. Kom. Kig op. Kom, Jus! Fortsæt. Færste. Lidt med under. Det er under, Nord. Okay, Nora. Det er godt arbejde. Kom. Ja, kom bare lige. Ah, han falder lidt. Kom. Ej. Ja, det er vildt nok. Ja. Elias, fortsæt. Du har set din underbukser. Vi bytter bagefter.
Ja, kom ind. Kom ind og før hæld på. Vent lidt. Lian for fanden, smil og spil i stedet for. Kom nu. Han går ind. Det skal bare gå igen. Jørgen, kom. Nora videre. De undskylder videre. Det var sjovt, han kan da udskifte Elias, I kan bare bytte underbukser bagefter. Det skal I bare. Han vil ikke have dem som de falder. De skal ud. Kommer det hoved! Hjælp ham lige! Igen, ligesom heroppe. Gutter, stil jer rigtigt! Nej, vi kan ikke gøre noget, så han så det ikke. Ej, videre, drenge! Videre! Videre! Silas! Du skal holde bredt, ikke kun dybde. Skub Bjørn op, ja nemlig! Længere op, så Bjørn! Længere op! Marley, længere op! Ja, tak. Jules, det er en fornøjelse! Goals! Elias, fortsæt! Nej, han kører! Elias, kom op og stå på det! Næste! Elias, er han der? Elias, op og stå på det! Han er træt. Han synes, Skal du spille? Han smukker med lidt. Ja, kan du spille? Det eneste gode ved, at man skal spille, Alba, kom nu videre! Angel, bare sidde tæt. Kom på lukke. Noah, op og luk ham. Kom, luk ham. Kom! Nu så lukker vi lidt. Luk den, Vilas! Kom, vi lukker den. Kom, giv den igen. Ja, tak, Noah! Så er det færdigt! Ja, tak, Noah! Stærkt spillet, boys! Kommer vi skifter lige en gang, så Alban kommer ud en tur, Vilas kommer ud en tur, og Lian kommer ud en tur.
Nej, du sender Yusuf over på kanten igen, så kommer op på toppen. Ikke for langt tilbage. Nord, du trækker lige ned. Nord, du forsvar. Så Elias Midt, Nord forsvar. Kom. Ja, kom, vi fortsætter. Kom, luk. Ja, tak. Tak, kom, fortsæt. Ud med arbejde det sidste, kom. Fortsæt, kom til reaktion! Rigtig god reaktion. Sådan, Jøs! Kom igen. Rigtigt. Okay, videre. Stille. Ja, tak. Jeg vil helst ikke have, at vi spiller sådan der, boys. Nord, ned på jorden. Gå på, han er fejlvendt. Kom bare, Jus. Ja, kom bare, du tager den. Kom ind, Jus. Holder. Rigtig. Prøv at høre her. Vi står ikke på kontrakten. Vi har bolden. Bagpå! Yes! Ja, tak! Kom så, Galli! Kom så! Kasper! Du må godt! I Jylland spiller man med den regel lige. Det går på Sjælland, man ikke gør. Så vi lukker den til højre, vi lukker højre. Ries, vi er nødt til at skubbe op på Nord, vi er nødt til at skubbe op. Ro på. Ro på. Ja, okay, lad os få den ned, lad os få den ned. Elias, kom ud en tur. Elias, kom ind. Godt arbejde, Elias. Afgør! Kom, Jus! Du skal have den. Du må godt, du må sgu godt. Ja, okay. Kom tilbage at stå, kom. Stille direktion, kom. Ja. Jus, åbne, kom. Kom bare, Jus. Ja, det kommer. Kom lige, læg af til lige. Ja, okay. Nej, Jus! Nej, Jus! Okay. Kom lige ind. Kom lige ind. Ja, verdensklasse! Yes! Kom igen. Jus! Slår du af nu? Ja, så er det lige meget. De spiller det næsten også, kan. Skår du gerne?